er nede på BSS, nede på Fuglsangs Allé, til Aarhus Symposium. Og jeg vil bare sige, at det er en fantastisk oplevelse. Jeg kan simpelthen ikke undgå at blive pavestolt, når jeg ser, at det her er noget, vores studerende de rent faktisk selv har sat på benene. Man bliver simpelthen glad, og som jeg sagde før, utrolig stolt på universitetets vegne. De gør det simpelthen fremragende. Vi har lige oplevet konkurrencekommissæren Margrethe Vestager, og det er jo et eksempel på en af de helt utrolig mange spændende mennesker, som de her unge mennesker bag Aarhus Symposium evner at få til Aarhus. Jeg synes, det er et fantastisk udtryk for, hvor fantastisk dygtige de er.